Fremtiden den er både compliant og hybrid, og det er derfor, vi sidder her i studiet. Det er for at annoncere et nyt samarbejde mellem 2021 og Lex Futura. Så velkommen til, Bjarke. Tusind tak, og tak for partnerskabet. Jeg tror, det er spændende for folk at høre, hvad er det, I kommer med fra Lex Futura ind i partnerskabet? Man kan sige, for det første kommer vi jo ind i partnerskabet med en ny måde at prøve at se jura på, og prøve på at lave noget mere sådan proaktiv juridisk compliance. Ja. Så kommer vi ind med en teknisk forståelse, som er særegen for jurister. Så vi ved, hvad det er, de her løsninger de handler om, så de rent faktisk kommer til at virke ude i organisationer. Og vi kan gøre organisationer både mere compliant, men vi faktisk kun bruger de ressourcer, som de rent faktisk har tilgængeligt. Når du taler med kunder, hvad er det så for nogle udfordringer, de typisk møder? Man kan sige, at det første, vi kan se med de juridiske briller på, det er for det første, at de ikke forstår teknologi. Altså, vi er jo et eller andet sted nu, hvor vi siger, at vi vil gerne bruge AI. Det er ikke én ting, det er mange ting. Og det er noget, der hele tiden ændrer sig. Det er sådan den første del. Og der sker jo så tit det, at hvis nu man er jurist og ikke rigtig kan forstå det, så er man sådan lidt tilbøjelig til at sige nej. Så er det selvfølgelig klart, at vi har også nogle lovgivningsudfordringer, som vi heldigvis kigger ind i, der nok bliver gjort noget ved nu her, men vi har nogle udfordringer med det, vi kalder hjemmel eller et grundlag i lovgivning for at kan træne for eksempel modeller på data til sundhedsvæsenet og til kommunerne og i virksomheder. Det sidste, det med lovgivning, det er der så ved at blive taget hånd om, men forståelsen af teknologien, det er helt klart der, at vi har en opgave, vi skal løse for at få folk til at forstå, jamen, hvad er det en sprogmodel, den gør i forhold til en AI-model, som vi har trænet på vores egen data for eksempel. Hvad er det, I kan, som I byder ind i det her samarbejde eller partnerskab? Så hos 2021 AI har vi lavet en platform, som kan samle alle dine AI-aktiviteter. Og når det er samlet, så kan man også holde øje med, hvad der foregår. Og det vil sige, at man kan se, om en model bliver brugt, som den må, altså i tråd med gældende lovgivning og politikker. Og så hvis den ikke gør, jamen, så har vi også muligheden for så at ændre. Enten ved at blokere arbejdet, men hellere, at man siger, nu er opgaven ændret, og så flytter vi den over på en model, hvor man godt må. Nu er overskriften på det her jo, at fremtiden den er compliant og hybrid. Ja. Brug af AI-løsninger i en hybrid version. Hvordan ser vi det? Altså, jeg tror, det er nemt at starte med en AI-løsning et sted. Men ret hurtigt, så flytter ens behov sig. Og dermed måske også et risikobillede. Og så er det godt at have et setup, hvor man kan være hybrid. Så man kan putte de her AI-løsninger herover, og de her AI-løsninger herover. Ja, så nogle ting ligger i clouden, nogle ting ligger on-prem. Ja. En løsning kan ligge i clouden den ene måned, og hybrid i den næste måned. Ja, og det sidste, du nævner der, taler jo også ind i, at det er langt fra en statisk verden. Så selvom rådgivning og dygtig guidance og måske endda lovgivning siger, det er det, vi må i dag, så skal man nok forvente, at det flytter sig. Ja, vi kan jo se det fra jurens verden nogle gange, når der er kommet nogle af de der store domme, hvor det lige pludselig er, at nu må vi nærmest ikke ligge i en cloud i USA længere, hvor man kan sige, at det giver jo ikke noget for forretning. Det er bare et stik, der i virkeligheden skulle være flyttet, og så kunne verden have set anderledes ud. Charlotte, en af de ting, vi har talt om af nogle omgange, det er, hvordan compliance lidt går fra sådan en reaktiv til proaktiv. Prøv lige at sætte nogle ord på det. Det vi jo rigtig gerne vil hjælpe organisationer med, det er jo, at de lidt er på forkant med tingene, men også at man går derhen, hvor der rent faktisk er en compliance-øvelse, der skal løses. Frem for det er sådan, at nu kigger vi på et årshjul, så har vi 4 opgaver, vi skal lave i januar, 4 i februar, 4 i marts og så videre. Men det handler jo om, at de begrænsede ressourcer, vi har, der går vi derhen, hvor der er brug for at kigge på vores compliance, så vi bliver sikret, at vi stadigvæk er compliance. Så vi vender sådan set den her compliance-øvelse om, så vi kommer til at kigge mere fremad, frem for at kigge tilbage på, hvordan det har været. Hvis vi nu går tilbage til missionen og visionen, Bjarke, så er en af de ting, vi også gerne vil med det her, det er også, at vi vil rigtig gerne ud og dræbe nogle papirtigere sammen. Ja, meget gerne. Og der er tæt i regnskoven.
Og jeg tror, det som jeg synes, du har sagt ret godt nogle gange, det er, at det kan godt være, at vi laver en struktur, som virker i dag. Men når verden er så dynamisk, så virker den formentlig kun i dag, og nok ikke i morgen. Så man er nødt til at tænke governance mere dynamisk. Vi laver compliance ud blandt rigtige mennesker og rigtig kultur, ikke? Og det kræver, at man ikke laver papir, men man laver noget digitalt og noget operationelt effektivt. Ja, og noget af det, vi også har talt om, organizational login, sådan lidt som i samme dur som dem, der ved, hvad vendor login det er. Dynamikken i det, vi står overfor her, den gør, at hvis ikke man tænker fleksibilitet ind fra start, så ender man i et login. Om det så er på, at man har sat sig op på et juridisk framework i en retning, eller en teknologi, eller en model, alt sammen skal man have tænkt en vis fleksibilitet ind omkring. Ellers så bliver det et login, som er svært at komme ud af. Man kan sige, at det her organizational login gør jo også lidt, at vores medarbejdere bliver komfortable på den måde, at de heller ikke er vant til, at vi ændrer ting. Det er rigtigt, og man skal nok forvente, at ændringer er en del af det her, så man er nødt til at respektere, at vi kan ikke lave om på tingene hele tiden, for så kan folk ikke arbejde effektivt. Så ændringerne skal kunne operationaliseres og integreres effektivt. Bjarke, man kan sige, at det, der er kendetegnende for det samarbejde, vi startede med, det er vel i virkeligheden muligheder frem for begrænsninger. Tilvalg frem for fravalg. Så absolut. Jeg tror, det er nemt at blive begejstret omkring AI, men det kan nogle gange være svært at realisere begejstringen ind til resultater. Og jurister får tit skyld for, at det er dem, der siger nej. Jeg synes, det vi kan sammen med god rådgivning og en værktøjskasse, der kan understøtte, det er at gøre nej til en ja, men ned ad det spor, eller ja, men ned ad det spor. Ja, så vi har en fælles vision og mission om, at nu skal vi ud og redde verden i forhold til at lave compliant AI-løsninger. Absolut. Så det, I skal gøre nu, det er, at I skal række ud til os, og så lad os prøve at tage en snak om, hvordan det er, vi kan hjælpe jer med at få realiseret de ønsker, I har i forhold til brug af AI.